Det er Lilja, kvindelig DJ, den første kvindelige DJ. Hej. Altid, hvordan scorer du alle de der gode fyre i Norge? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg er faktisk virkelig dårlig til at score. Så alle de gange, jeg har været single, så er jeg bare altid akavet omkring det, og så bliver jeg samlet op et eller andet sted alligevel. Mirakuløst. Jamen, du, ja, om det altså bogstaveligt talt. Så... Ja, det er sgu ikke... Det er ren held. Det er ren held. Og så går der den anden om der model, jo. Ja, Mikkel. Ja. Ja, men dine skylder mig 20. Ja, det gør. Altså, du når man er rigtig secure på sin seksualitet, ikke, så kan man godt sige, at andre fyre er flotte. Ja, ja. Han er en pæn fyr, ham der. Ja, han er en flot fyr. Det er han. Det må man sige. Hvornår blev du DJ egentlig? Det gjorde jeg i... Dengang der var... Hvad fanden var det hed? Kan du huske dengang Nima K og Nima G og sådan nogle holdt sådan nogle fester på The Lot? Det kan jeg da godt, fordi min første fest holdt jeg sammen med Nima, Mads Emil, Creel Brothers, hvor Oscar spillede Oboy, og BOC optrådte. Ja, jeg spillede til den fest. Jeg er på den flyer. Det er løgn. Nej. Altså den der blog BLS, tror jeg også var på. Nej, den var sort. Ja, men BLS var på. Det var sådan en aflang mørke en, hvor der stod kører. Jeg tror BLS. Nej, det var på Super BLS var på, tror jeg. Fuck det, whatever. Legendarisk aften. Ja, det var så sygt. Fortæl, var det den første aften, du DJ'ede? Nej, det var anden aften, men det var første aften, jeg stod på en flyer. Det synes jeg var super nice. Ja, det er ikke rigtigt. Ja, og så den første gang, det var fordi, jeg i en brændert sagde ja til, da Nima G spurgte mig, om jeg ville prøve at spille, så var jeg sådan helt fucking sikkert. For jeg var overbevist om, at jeg havde den bedste musiksmag på klubben. Og så spillede jeg, og det gik af helvedes til. Og så blev jeg bare irriteret over, at det gik så dårligt, så jeg var sådan, jeg vil gerne prøve igen. Og så blev jeg bare ved og ved og ved. Og så mødte jeg Emil Lange. Ja. Hvorfor er det altid Svend og Emil Lange, der har lært hele Danmarks... Altså, Svend har ikke lært mig noget. Nå, den kom med tryk i den der hejser. Nå, men han er rigtig sød, men han har ikke lært mig noget. Altså, Emil har lært mig alt. Ja. Så det er virkelig nice. Og så rullede det bare, så fandt jeg ud af det der med, at folk synes det var lidt sjovt at stå en langhåret blondine. Det er det jo. Og så ja. Det er interessant. Ja, fordi folk regner jo ikke med det. Altså, det er sjældent, at der står en pige og spiller den slags musik. Som, ja, altså, i hvert fald i Danmark. I udlandet er det jo... Det er sikkert meget normalt, jo, ikke? Fuldstændig. Der er der virkelig stor konkurrence, men altså... Herhjemme, der er det sådan... Der er det mig og... Ja, så får du også mange jobs, jo. Ja. Det ser ud, som om du har godt gang i med DJ-ting. Det så der er mange forskellige ting også, har jeg lagt mærke til. Jeg er gået lidt væk fra klubjobs nu. Det forstår jeg godt, hvorfor, jo. Ja. Men det er også... Men sidst vi skulle booke Lilja, så var der bare en sindssyg price, så sagde jeg så, nå okay, er det på den måde, okay. Så var der... så... Kan du huske det, eller hvad? Ja. Skål for det. Du blev så sur. Sådan kan vi lige booke dig? Ja, det koster det der beep, ikke? Så okay, okay. Ja, men du ved, det er all good. Nej, det er all good, sådan er det jo. Men vi skal bringe det frem i interviewet. Det skal vi 100%. Så du gør det godt? Ja. Hvad er dine yndlingsgigs for tiden? Det er, jeg begynder at køre en masse corporate events, det vil sige, jeg spiller ret meget under moden, og så spiller jeg en masse, jeg har fået sådan en kontrakt med Copenhagen Music og Universal, der laver sådan nogle TDC Play og sådan nogle der, så jeg spiller på sådan nogle store venues nu, hvor Christoffer så kommer og optræder, og på en G og sådan noget, så spiller jeg så imellem. Okay, så du spiller ligesom warm-up for dem? Ja. Og så hvad har det med Universal og Copenhagen? Eller? Jamen, Universal og Copenhagen er jo sammen om sådan et event, og for eksempel, hvis TDC skal bookes, eller et kæmpestort firma-event, så kontakter de jo Universal eller Copenhagen, fordi de skal have artisterne. Og så pitcher de der og så kommer jeg så ind. Det er ligesom på en måde en booker-agtig. Ja, lige præcis. Det er jo Rasmus, der sørger for det. Okay. Så han sidder og booker de jobs der. Men det er jo nemt for ham også, fordi han har jo Medina på pladeselskabet og sådan noget. Så. Det er fedt jo. Det er virkelig sjovt. Der står du bare og spiller foran psykomange mennesker. Og det er bare også lidt underligt, det er også svært, ikke? For de er jo ikke kommet på grund af dig. De er overhovedet ikke kommet på grund af mig, så de klapper sindssygt meget, når jeg går af, ikke? Hvor jeg i starten tænker sådan, fuck fedt, og så kommer lige i tanke om, at det er jo fordi, at jeg går af, og der kommer et på, de gerne vil se. Det er meget godt, det der ord, du har lagt i dag. Ja, tak. Okay.
Ja, hun er bare, jeg ved det ikke. Måske skulle også blive DJ eller et eller andet. Sindssyg movie, du har langt her. Jeg har stjålet det. Det fedeste gig indtil videre? Det tror jeg var, dengang jeg boede i New York, hvor jeg skulle opvarme for Morten Breum på Marquis. Marquis er sådan en af de store klubber derovre. Og jeg fik kontakt til ham, som ejer Marquis og Avenue, og som er sådan en stor kæde af klubber derovre. Ja. Og så begyndte jeg at spille lidt på Avenue, og så... Hvor mange gange spillede du der? Jeg tror, jeg spillede 5-6 gange der, eller sådan noget. Stadig set, ja. Og så spillede jeg på en anden bar i, i Soho, 1-2 gange om ugen også, og sådan noget. Bare sådan noget stille og roligt, det var mega hyggeligt. Sygt. Og så kom Morten jo til, og du ved, så skulle jeg opvarme for ham. Det var ret sygt, faktisk. Hvor mange mennesker var der der? Klubben var helt fyldt. Jeg tror, der var... Det ved jeg ikke, men jeg var også virkelig, virkelig fuld. Jeg tror, jeg aldrig nogensinde har været så fuld i mit liv. Jeg tabte ud af spillet, mens jeg stod og spillede. Kan du lige sige, drengen, hold lige kæft? Hold lige kæft. Jeg skulle få mine praktikanter, de larmer rigtig meget for tiden. Gør de? Ja. Det er ikke i orden. Kan du se, nu klør de så bag i nakken og sådan noget der. Er der mange, der ligger an på dig, når du DJ'er? Ja. Ja? Det kan jeg godt tåle, du er. Men de er meget... Hvordan gør de det? Jamen, de er virkelig søde, det er jo svært at gå op til en DJ, der er pakket ind i boksen. Der. Ja, men det der også er ved det er, at jeg jo... Altså, efterhånden du flytter sikkert også lidt selv. Jo, men efterhånden der er jeg jo bare meget ældre end mange af dem. For eksempel på klubben. Hvor gammel er du? Jeg er også selv, du ved, stille og roligt. Så jeg er 28, ikke? Ja, men er du 88 så? Jeg er også 88. Jeg er gammel snart. Jeg har det ikke så godt. Samme alder. Det er jo lidt, at vi 30 på at overveje det. Sådan er det jo. Så kan vi altså ikke rende rundt og være så useriøse. Altså, det går ikke. Men anyways, de lægger an på mig på en sød måde, fordi at de kommer først op, og så siger de, der er mange, der siger sådan, jeg vil bare lige sige, at jeg kender din lillebror. Så sådan... Hallo, din lillebror laver burger eller sådan noget, gør han ikke for tiden? Han arbejder på Yo Burger. Jeg fik en burger af ham forleden. Er det rigtigt? Han kommer til at putte alt for meget salt i den, men det smager fucking godt, okay? Men, jeg sagde han elsker salt. Han elsker salt. Er det derfor? Ja, jeg sagde til ham, bror, du kan altid putte ekstra salt på, når du har fået den, jo. Du kan aldrig fjerne salt fra noget mad, jo. Så bare putte stille og roligt salt på. Nej, men jeg siger, hvad er det, din bror har lavet, siden at de kender ham? Nå, men så er det for eksempel nogle af hans venner, eller også så er det så siger de, jeg kender din storebror, eller sådan noget. Okay. Så de vil bare prøve at komme i kontakt, og så er jeg sådan, nå, okay. Ja. Jamen, hyggeligt nok. Jamen, og hvad laver du egentlig? Eller hvad er næste nummer, spørger man så. Og der begynder jeg at blive lidt træt, fordi der er sådan... Det kan jeg ikke overskue. Så de stiller bare spørgsmål, bare for at gøre det? Ja, okay. Og så er de sådan, men... Er det ikke både så, de går op og siger, okay, du bliver fræk, og så et eller andet? Jo, altså der var en, der engang prøvede at overtale mig til, at vi skulle, bytte kærester. Er du dum, Ligge? Hvor kom ham derfra? Du hørte, han råber. Ja, var det ham, der råber? Jeg tænkte snart, hvad er det, røveri eller noget? Lød det, som om bare kom med hallo, mand. Er du syg, Ligge? Hvad er en god DJ for dig? Det er en DJ, som alle de andre selvfølgelig også har sagt, fordi det der er fedt ved en DJ, det er, at han ligesom forstår festen. Ja. Eller hun forstår festen, og kan finde ud af det tekniske i en relativ form, og også bare er glad og på. Altså jeg synes også nogle gange, og jeg kan selv godt nogle gange gøre det for meget, det, hvor man står nogle gange og stener, hvis man har kørt død i nogle jobs og sådan noget. Men det der med, at man ser en DJ, som rent faktisk nyder at spille den musik. Altså. Det synes jeg ser rigtig fedt ud. For eksempel når Oscar og for det meste også Fabian, når de spiller. Ja, det er sådan, du ved, de fyrer den af med beatet og sådan noget. Det kan jeg godt tåle. Ja. Men også fordi de spiller musik, de godt selv kan lide. Ja, okay. Og det gør jeg også. Jeg synes virkelig, at der er mange... Jeg prøver også lidt at opdrage nogle gange folk, fordi jeg er træt af, at folk kun... Hvilke 3 tracks spiller du for tiden? Hvis du skal spille noget lige nu, du ved, sådan tænker, okay, det her gør jeg godt. Jamen, jeg spiller den der, men jeg kan aldrig huske, hvad den hedder. This Girl, tror jeg. Den har jeg på hjernen. Den er sygt god. Med... hvad hedder nu det der? Du ved godt, hvad det er for en. Ja. Den er sygt nice. Og så spiller jeg sygt meget Madonna med Holiday. Det er altså også en undervurderet sang. Men også fordi jeg er mere til at køre sådan noget 80'er trip her på tiden. Jeg elsker 80'er. Ja, det er også godt. Ja. Men jeg er mere til det 90'er R&B og sådan noget. Jamen det spiller jeg jo hele tiden. Jo, det spiller jeg hele tiden. Det kan man også godt blive lidt træt af nogle gange. Og så er det virkelig irriterende, hvis du står på en klub og spiller det, og folk sådan kun vil have det mainstreame fra 00'erne og op efter. Hvor man er sådan, hallo,
sætte lige pris på, at jeg faktisk står og spiller noget lækkert 90'er R&B. Men helt seriøst, jeg har faktisk en virkelig sjov historie, fordi mit sjoveste øjeblik som DJ, det var på KB3. Det er det, vi skal høre nu. Ja, de der trapper, der er ude foran, ikke? Eller ude i baggården. Jeg har også en sjov historie fra KB3 med dig, ja. Nej, så okay. Ja, det har jeg, men jeg kan ikke fortælle den. Hvorfor? Nej, det kan jeg ikke. Er den akavet? Nej, den er farlig. Nej, hvorfor? Nej, kom nu bare fortælle det. Okay. jeg står og spiller på de der... Det var dengang, du var single. Nå, okay, bare fortæl det videre. Okay. Det skal vi ikke snakke om. Nå, der er de der trapper der, og så stod jeg og spillede ude i gården, og så kommer der en, jeg kan se, han har siddet lige ved pulten og lidt stirret. Nå, altså udenfor i gården? Ja, udenfor i gården, på de der trapper der. Og så står jeg sådan over i hjørnet, som er sådan skråt af 2, der går sådan her. Og jeg står her og spiller, og han sidder her, og han har stenet rimelig meget, og jeg tror også, han er virkelig, virkelig fuld. Og så kan jeg se, at han sådan kigger, og så sådan tager han sin øl, og så tager han og drikker det sidste af den, og slår den ned, og så kigger han på mig, og så går han derop mod pulten, og jeg tænker sådan, det her, det bliver mærkeligt. Og han sådan baner sig vej gennem folk, og så i det, han så skal stå op på den der, på det der trappetrin, så træder han, og så når han lige at sige, hey baby, og så smasker han hovedet ned i pulten. Altså som i sådan ind i pulten. Begynder at bløde, og alt er bare akavet. Jeg føler, jeg har prøvet sådan noget før, men det er bare selvfølgelig ikke, hvor jeg går op til en DJ, jo, men sådan, hvor du går op til der er en pige derovre, og så tænker man, okay, man giver sig lidt tid, så siger okay, nu er det nu, det er ikke, hvad skal der ske? Hvad er det mest akavet, så gjort? Jeg har prøvet en hård en, det var den hård, ikke akavet, den var bare hård, okay? Nej. Der blev decideret sur. Ja. Men der var Amsterdam, så var jeg sammen med dem fra Party, dem som jeg plejer at booke heroppe til Danmark. Ja. Så var jeg til en af deres fester dernede, og så har jeg bare så var jeg sammen med en ven, og så ham der fra Party, ikke? Og Virgil, Mr. VR. Ja. Så ind til festen og bla, og så lavede et trick, som min mal plejer. Du ved, man render rundt, man hygger sig, render lidt rundt, og så det var sådan en pige, og så synes hun så godt ud, så det var sådan, det var ligesom high five-agtigt, ikke? Det var bare sådan, hey, for ligesom at vise dig et eller andet kontakt, og så sådan her. Og så gider hun ikke at give high five. Jeg tænkte, okay, det er bare en high five, du ved, men jeg ved godt, hvad den high five fører til, måske en samtale eller et eller andet. Når den laver hun bare, du ved ikke? Så jeg bare sådan, ja, hvorfor er det sådan, ikke? Det var smil lidt, og kæk, så hun bare sådan, you are fucking ugly, siger hun så. Det var bare sødt, ikke? Normalt sådan nogle ting, når man får en F og sådan noget, så knækker det mig ikke, men det der ikke, det knækkede mig. Altså, det knækkede mig fuldstændig, ikke? Så jeg var bare sådan, så gik jeg rundt i hvert fald en god 20 minutter, en halv time, og bare var sådan der, den fucking lille, du ved, ikke? Du ved, sådan, og jeg var, du ved, alt selvtillid, alt det røg bare, vum, ved, ikke? Og normalt så er jeg ligeglad med sådan nogle ting, ikke? Men det der ikke, det sad fast, jeg var sur, jeg var indebrændt, jeg var bare sådan, wow, hvordan tør du at være så uhøflig? Ja. Ja, du dum en griger. Nå, okay, men har du spørgsmål til dig selv? Hvornår stopper du som DJ? Hvornår stopper du som DJ? Det er det, fordi alligevel du, som jeg også, hvem var det, jeg snakkede med? Ja, det var Oscar, tror jeg. Så sagde jeg til ham, jamen har du tænkt dig DJ til du 35-40 år? Yeah. Det skal jeg 100% ikke. Nej. Altså, jeg stopper sikkert snart. Nu har jeg også begyndt at lave musik. Yeah. Men alligevel, altså, nu har du startet dit træningsprogram også, og alle de her ting, og det virker som om, du vil lave mange forskellige ting. Ja, og altså, jeg er jo stadig, jeg skal jo stadig til LA og arbejde en del også, så jeg er jo frem og tilbage. Du vil være læge, siger du? Jeg skal til LA. Nå, okay. Jeg skal fandme ikke være læge, det finder vi se nu. Tænk luksus, lige pludselig. Ja, nu vil jeg gerne være læge. Sygeplejerske i det mindste. Du kan gøre det godt som enig. Nej, hvad siger du? Jeg siger bare, at jeg skal til LA og arbejde her i efteråret, og så tror jeg ikke, der går så lang tid, før jeg stopper. Busser du stadig ikke, når du DJ'er? Nej, det har jeg gjort i et langt år. Er det rigtigt? Jeg har gjort 2 år, tror jeg. Altså, du kommer bare tip-top profi? Jeg kommer bare helt fucking sur i ædru. Er det nemmeste at mixe, når man er busset, eller når man ikke er busset? Altså, jeg synes personligt, at det er bedre, når jeg er busset, men jeg har hørt fra Emil Lange, at jeg spiller psykodårligt, når jeg er stiv. Du tror bare, det lyder godt. Jeg tror, det lyder sygt godt. Sig tak til Lilja. Fuld på til den. Ja. Skal du lave en beatbox? Nej. Lav lige en lille en. Ja, det kan jeg slet ikke. Vi ses, mand.